Men hvordan, vi sprang jo lidt i historien, hvordan, ja, altså, hvordan du kom ind i det her, hvem var du blev kontaktet af, sagde du? Ja, men det var jo det her dopingkursus, som gjorde, at jeg i løbet af den uge og den uges undervisning, hvor jeg var sammen med andre skuespillere, jeg tror vi var 10 på holdet, så var vi inde på skift, og så fik vi lært teknikken, du skal vende dig til at tale på dansk, mens du har en amerikaner i ørene. Hvor mange stemmer, hvad kan du med din stemme, hvor meget kan du lave den om? Kan du lyde som en lille dreng? Kan du lyde som en gammel mand? Kan du lyde som en, der ikke er rigtig klog? Kan du lyde som den ondeste onde? Mm. En super sjov leg. Og som skuespiller er man bare sådan, yes! Fordi der er jo mange roller, du kunne tænke dig at spille på teateret. I løbet af 3 timer, stopping af Flintstone, eller Jetsons, eller Super Friends, superheltene, så fik du lov til både at være en rumskurk, og en rigtig sej helt, og en mand, der var i panik, og altså, pludselig fik du lov på 3 timer til at spille yndlingsroller, som du kunne sidde og arbejde med og leve dig ind i, ved hjælp af din stemme. Mm. Og ikke kun ved hjælp af din stemme, det er måske der, nogen går lidt fejl, for det er sådan, om jeg kan også lave mange stemmer. Alle de her stemmer skal jo være en troværdig figur med en sjæl. Mm. Så det er ikke nok, jeg kan tale på den måde. Ja, det er godt. Men hvad er det for en figur, der taler på den måde? Præcis. Åh, du godeste, det er mig, Grisling. Så begynder vi at mærke, hov, der er et lille væsen inde bagved. Mm. Det fandt jeg ud af på det kursus. Det sagde de til mig. Hold da op, Lars. Du har virkelig talent for det her dubbing. Og det gjorde mig utrolig glad, fordi jeg synes, det var noget af det sjoveste, jeg havde prøvet. Så jeg går jo hjem efter det kursus og håber, at jeg vil blive kontaktet på et tidspunkt, ikke? Og der går altså et par uger, og jeg tænker, nå, så var det måske bare noget, de sagde, for at være flinke. Så ringer telefonen, og det er fra Sun Studio. Og chefen derude, som havde været tekniker på kurset, han siger, Lars, du var jo på kursus her. Jeg siger, ja, det var jeg jo. Kunne du ikke tænke dig at komme ud og lave noget tegnefilm? Jo. Og ja, min kalender var ikke særlig fyldt på det tidspunkt. Og så siger han, hvad kan du i næste uge? Og der var ingenting i kalenderen, vel? Og alligevel hører jeg mig selv sige, altså onsdag. Man skulle ikke afsløre, at jeg ikke har noget lavet. Det skulle lige være lidt hard to get, ikke? Ja, nemlig. Og han, onsdag, ja, det passer fint, Lars, vi ses. Kan du komme 9-12 og sådan noget? Yes. Og jeg kan bare huske, hvordan jeg lagde røret på. Det var jo dengang, vi havde telefoner med telefonrør. Ja. Og så kan jeg bare huske, at jeg løb rundt i det der ene værelse, jeg boede på i København. Jeg delte en lejlighed med nogle andre studerende, ikke? Jo. Jeg bare husker, at jeg løb rundt og var sådan, yes, ja, yeah, jeg skal lave en tegnefilm. Jeg var simpelthen så glad. Ej, det er jo det fedeste. Ja. Det er jo det fedeste, når man har den her følelse, hvor det bare, jeg har selv haft nogle momenter, hvor det bare, ja, yes, nemlig. Nu er det gået hjemagtigt, ikke? Altså, ja. der er ikke nogen federe følelse i verden. Nej. Den dag, jeg fik at vide, at jeg var kommet ind på skuespillerskolen, det var det samme. Ja. Altså, det var helt vildt. Ud af de der 12, at jeg var en af de 6. Og det var første gang, jeg prøvede. Jeg havde jo indstillet mig på, at hvis jeg nu ikke kommer ind her, så kunne man gå op på den næste skole 3 uger efter, ikke? Så ville jeg gøre det jo. Så kom jeg simpelthen ind. Så det under jeg alle at opleve, og jeg vil sige, nu det jeg vil sige før med passionen, ja, hvis du kan finde det der, hvor du får lys i øjnene, og hvor tiden bare flyver, når du beskæftiger dig med det, så synes jeg, at man skylder sig selv at gå efter, og se om det kan blive ens arbejde. Hvor man glemmer tid og sted, ikke? Ja. Ja, men jeg vil også sige, at jeg tror også, du kan få et ganske glimrende liv, hvis du siger, prøv at høre, den der passion, den skal jeg leve i min fritid. Mm. Og mit arbejde, det skal være hyggeligt, jeg skal være en god kollega, det skal være noget, jeg synes giver mening. Men det behøver ikke at være min passion. Men min passion, den har jeg så til gengæld, når jeg kommer hjem fra arbejde. Jeg tror også, du kan få et meget lykkeligt liv på den måde. 100%, ja. Altså det er jo, nogle gange er det også svært at leve af sin passion. Præcis. Og det er sgu ikke alle, der kan komme hen og lige pludselig, altså, hvis der kan være nogen, de arbejder måske som skolelærer til daglig, og deres passion er måske at undervise i fodbold og være fodboldtræner for unge mennesker. Det kan være, det er hans passion, eller hendes passion at gøre det, ikke? Men det er jo ikke nemt at leve af det. Så
Nej. Og så kan det være, at han har the best time of his day, de dage, han træner fodbold, og det kan jo også være en passion, jo. Ja, eller spejderleder, eller hvad ved jeg. Ja, præcis. Og jeg synes, alle mennesker skylder sig selv at lede efter den passion. Hvor er det, jeg pludselig glemmer tid og sted? Og kan det så realisere sig i et arbejde? Så lige overvej, jamen, hvad kan det eventuelt komme til at gøre ved min fritid? Mm. Fordi når jeg ser tilbage på de dage, jeg havde der i, og det har været start 90'erne, hvor jeg kommer ind i det her, ikke? Jo. Der, jeg var lige hjemme og vende og sove, og så op igen og ud i studiet, fordi det var så spændende. Mm. Og min familie var med på det, og det var jeg heldig ved, at de var. Fordi vi lavede en klar aftale, der hedder, der er hul igennem for dig lige nu. Så nu tager jeg mig af og sørger for, at der er en familie, når du kommer hjem. Og det var en aftale, vi lavede, og den er jeg utrolig taknemmelig for. Hvad liv er det dengang? Ja, det kunne jeg, fordi man kan sige, det som vi tjente ved at lægge stemmer til tegnefilm, hvis vi for eksempel, og det var ikke ualmindeligt, at jeg havde måske 10 sessions på en uge. Ja. Det vil sige, at jeg måske fra 9 til 12 lavede 3 afsnit Scooby-Doo, så havde jeg frokost, så fra 13 til 16 lavede jeg 3 afsnit Flintstones. Næste dag mødte jeg ind, så lavede jeg måske fra 9 til 12 3 afsnit af Rip Rap Roo på eventyr og så videre, så videre. Og så fik jeg jo også løn for at sidde og kigge filmene igennem. Så lavede jeg sådan en timeregnskab, hvor mange... Jeg fik at vide, du må ikke bruge mere end det her antal timer på at kigge på 3 afsnit. Mm. Og så må du ud fra det, skal du så lave et cast. Og det hele var sådan lidt... Altså, vi gik nye veje dengang, og det var det der var det sjove. Så gik man ned nogle gange og sagde, ved du hvad, det nytter ikke noget, at jeg kun har en halv time til det, jeg skal bruge en time. Nå, jamen, så må du bruge en time, men så sådan og sådan. Så på den måde var jeg med til at, hvad kan man sige, lave en dubbingbranche der på det sted. Er du med til at forme det hele? Ja, og det var jo, vi gearede os jo egentlig til nye tider, netop at, jamen, der kom så meget tegnefilm. Vi var studiet arbejdede fra klokken 8:30 om morgenen, og den sidste session hed 22 til 1. Og altså... Nu sidder jeg og tænker, fordi du sagde lige, at fra 9 til 12, så lavede du... Ja. Altså, hvor lang tid tager det at lave for eksempel en film kontra ja, de her afsnit til en serie? Altså, hvor meget kan du nå at lave på en dag? Det kommer selvfølgelig an på, hvor mange replikker har dine figurer. Og det regner man ud på forhånd. Man får dem oversat, og så står der på forsiden, her er de forskellige roller, der med. Hvor mange replikker har de? Mm. Og så kan du se, okay, Scooby-Doo, han har pænt mange. Så siger du, hvor mange afsnit kan han nå at lave på 3 timer? Og så har du sådan en tommelfingerregel, der siger, på tv-serier, siger 80-100 replikker i timen, bør man kunne lave. Mm. Måske ikke lige i starten, men Nej. Når man begynder at blive lidt mere trænet. Og så, så bliver man booket, og så får man at vide, at du skal lave de her afsnit. Og... på den måde kan man sige, at det tv-tegnefilm, det er som regel, nogle gange kalder vi det for sjov, 100 meter dop på tid. Det er lidt hurtigt lavet, men det er også fordi, at figurerne er ikke så nuancerede som i de store biograffilm. Altså Scooby har, groft sagt, han er sulten, han er bange og han er glad. Det er de 3 følelser, man skal hoppe rundt i, ikke? Så skal man kunne styre, finde stemmen og kunne tale på den der måde, han gør, for at blive godkendt, ikke? Sådan, hvor stemmen ligger og blaffer lidt, ikke? Og så skal man måske øve sig lidt på hans grin, for at få det til at blive... at det skal jo lyde troværdigt, og det vil amerikanerne gerne høre. Mm. Altså amerikanerne, som laver de her film, meget af det, vi laver, er fra Amerika. Der er også noget fra Frankrig og Japan, men mest fra USA. De enormt opmærksom på om at finde de rigtige stemmer, der kan klare opgaven. Så var de glade for dig, tænker jeg. De var glade for mig. Det var det, jeg fandt ud af, at jeg blev godkendt til rigtig mange ting, og fik lov både at lave Jokeren og Grisling og Sorte Pær og Pumba og Yoda sågar. Altså, jeg har rigtig mange figurer, jeg er godkendt til.